Der er godt nok meget trafik, hva'? Ja, vi har held i sprøjten, Bansen. Ja, og golf er lige så nemt som at køre bil, du. Først gearstang, så første. Tilbage igen. Og så flår med den op i træet, jeg så fuld fart. Oh. Ja, først ud i rabatten. Så en lille smutvej. Og så en pragtparkering lige ud i kanten af centrum. For mig der er det mere ligesom at køre tog, ikke? Først et lille spring ind til stationen. Så flyver man gennem landskabet. Og så ruller man stille og roligt ind til centrum. Ja, så er du det. Så er du det, hej. Vi kører lige til centrum hele tiden. DSB, det er lige til. Ja, du kan blaffe, Bansen. Hey, kom nu.